John Hefti Jørgen Show, jeg har lavet, mens vi har haft live-musikere på. Ja. Der er ikke ret højt til loftet, og vi har ikke plads til vores trommesæt, men jeg elsker fucking at være her. Jeg kan altid godt lide at være her. Så jeg synes, det gik skide godt. Vi improviserede mere, end vi plejer. Og jeg er totalt impro-dreng. Ja. Så jo, jeg var fandme glad. Jeg er nødt til at høre, at I kalder det en bare mavetur, men Johnny, han gik ikke bare mave. Normalt er det altid Hefti, der har bare mave. Normalt det er altid mig, der fucking beholder min t-shirt på. Og er helt imponeret over Hefti, jeg bliver nødt til at smide tøjet så hurtigt. Så i dag er nok undtagelsen. Normalt der er det, jamen det er Hefti, der har bare mave, mand. Ja, selvfølgelig. Ja. Skal jeg den vej? Ja. Nej, okay. Nøgensæk, bare mave, all good. Ja, men jeg var bare til sagt, fordi du kan være med her. Så det her, var det det? Det var fandme det. Jamen, hvad hedder det her? Det hedder snakken om musik. Snakken om musik? Det kommer på YouTube. Hey motherfucker! Det der kan du lægge ind på din Facebook. Jo, hvad så der? En Drake Stracks og Michael G.'s der, vi sidder her og snakker om musikken der, du ved det. Backstage, altid der. Gå ind og tjek vores shit, det ligger på Facebook, det ligger på YouTube. Booyaka! Og det er godt det her. These nuts, one nut, two nut. I er den bedste rapper i verden. Yeah! Vi ses derude. Cheers! Bang! Jeg ved ikke om I siger Velkommen til Snak om Musik. Det her det er interviewet med Jøden, der kommer lige efter det her klip her. Jeg hedder Andreas, og jeg vil bare godt sige velkommen til. Velkommen til alle sammen. Det her det er Snak om Musikken. Jeg sidder med Patrick Dorgan og Felix, og jeg vil godt snakke om musik. Patrick, hvordan synes du selv showet gik i dag? Altså Fredericia-showet er det bedste show på denne turné, fordi det er det første udsolgte show. Ja. Så det er altså noget, jeg synes er pissefedt. Og er fyldt i rummet, det er meget, meget vigtigt for mig. Ja. For energien. Ja. Ja. Og Felix Evert. Ja. Men Felix Evert. Ham har jeg jo kendt siden han var 12, det er ikke vist. Ja, så er jeg heller ikke vild med. Nej. Felix, hvordan synes du showet gik i dag? Jeg synes det var fedt. Jeg synes det var rigtig fedt. Der var jo udsolgt, og det er jo altid fucking awesome. Og der var okay med damer, altså. Ja, der var nogen, der stod og dansede. Der var nogen, der stod og dansede i sådan nogle 50'er kjoler nede foran til Marilyn, og glemte ikke det? Så du det? Ja. Jeg tog mig, de tog mig brønd, fordi de var bare ud. Det er så klippet ud i hvert fald. Hvordan synes du egentlig selv, at dit hår gik i dag, Felix? Jeg er nødt til at spørge på det. Hvordan synes du, mit hår gik? Prøv at min hårspray blev konfiskeret i lufthavnen på vej til Frankrig, mand. Og så kan du fandme lære det. Hvad fanden skal jeg gøre? Min hår er hårspray. lort, altså. Det vil jeg ikke kommentere på. Ja, men nej, det fungerer sgu ikke i dag. Jeg skal købe mig en ny hårspray. Det må jeg gøre bedre til næste gang. Patrick, Ja. du har spillet med Lucas Graham. Nej. Hej det? Har du? Jo da. Ja. Hvordan var det? Det kommer jo lidt an på, hvad du mener, fordi altså om det var, hvis det var en grøn koncert. Ja, det var det, jeg tror det der. Grøn koncert, det var sjovt. Fordi... det andet var sjovt. Jo, det var rigtigt, når en grøn koncert var ekstra sjovt. Jeg synes det Fordi der skulle jeg synge én sang. Ja. Du ved, den er 6:30 om eftermiddagen. Jeg vil bare gerne byde velkommen til Felix og Patrick Dorgan. Det er interviewet her. Vi ses derude. Jeg vil bare gerne sige tak, fordi du så med i den her snak om musik. Den var rigtig kort, den var under 5 minutter, men jeg håber, I har nyt at se klippene. Jeg finder på noget nyt med noget snakken om, hvad der kommer bag snakken om, det er jo fucking lige meget. Men så er jeg begyndt nu, snakken om afsnit 2. Jeg glæder mig så meget til afsnit 3, men nu må vi se, hvad der sker. Jeg håber, at vi kan lide den. I vil skrive en kommentar, og hvis I har nogle forslag til, hvad snakken skal handle om, så kom med forslag i beskrivelsen, eller gå ind på min Facebook-side, Andreas Hørnsens model- og blogger-side hedder den. Model-blogger-side. Og så kan der skrive til mig derinde. Jeg vil glæde mig rigtig meget til at dele det med i hvert fald. Men jeg vil i hvert fald bare gerne sige hjertet tak, fordi du gad at se den. Jeg har en mere, der snakken om ADHD. Hvis du vil se den, så ligger den her på YouTube. Eller skal du, eller på Facebook på snakken, eller Andreas Sørensen, model-blogger, ligger den på os. Men jeg vil bare gerne sige, jeg ved bare gerne sige tak, fordi jeg er så glad, fordi det her det kunne lade sig gøre. Fordi jeg fik Felix med på den først, og så Kasper meldte afbud samme dag, og så tænkte jeg,
vi spørger Dorgan, altså det var sådan lidt spontant, men alligevel, det gik, og det, jeg er altså ikke nemlig. Ja, og så et skud til Alice, bam, gå ind på alice.dk og købe caps, du kan købe t-shirts, du kan købe langærm, du kan købe bukser, du kan købe alt muligt. Og så skud ud til Dorgan, Patrick Dorgan, og Jøden og Felix. Tak fordi I var med, tak fordi jeg måtte være med, og tak fordi jeg må følge jer i en dag på tur om aftenen. Det var rigtig en fornøjelse. Og så ses vi. Og så må I jo lige skrive til mig, hvis I har nogle rettelser. Ikke rettelser, hvad er det nu? Hvis I har noget andet, I gerne vil ud med snakken om. Kom med nogle bud. Andreas Hansen. Skriv der blog. Jeg glæder mig til at høre fra. Kan I have det fucking godt til vi ses igen. Hej.